Okay, så grundtilstanden er E1, og den er tættest på kernen, det er den inderste stationære tilstand. Og exciteret tilstand, det er et højere energiniveau, som også er længere væk fra kernen. Så her der kan vi se, at når vi er på E1, E2, E3 og E4, der er vi ligesom under vores nulpunkt, og det her, det repræsenterer vores stationære tilstand herover. Og det er fordi, at vi har en positivt ladet kerne, og så har vi, ja det kan jeg så ikke, en negativt ladet elektron, som så hopper rundt. Og fordi at kernen er positiv og elektronen er negativ, så tiltrækker de så hinanden. Men hvis så, at vi kan ligesom tegne, hvor er det? Here you go. Thank you. Hvis vi så vi kan tegne vores nulpunkt som en til stationær tilstand, og de andre bliver så vores E2, E1, E2, E3, E4, så har vi nulpunktet her. Så hvis der kommer nok den korrekte bølgelængde og nok energi ind til, at elektronen den vil kunne hoppe ud i vores nulpunktsbane, ved ikke, om det hedder, så vil vores elektron så løsrive sig fra atomkernen. Ja, og så så kan man man kan snakke om, at der skal forskellige farver lys til, at et elektron skifter bane, og så kan man kigge på sådan en fingeraftryksmodel. Her har jeg tegnet sådan her en for hydrogen, så at hvis nu at elektronen var i bane 4, så skulle den modtage sådan noget bluish lys for at komme ind i 2, og så noget nærmest sort, lilla, mørke eller for at komme hen i bane 1. Hej okay. Joachim, jeg vil gerne snakke om hydrogenatomen ifølge Bohrs model. Ifølge Bohrs model så har den en positiv ladet kerne og en negativ ladet elektron. Hold lige pause hurtigt. Atomen har nogle stationære tilstande. Her i den her kerne, eller den her ring rundt om kernen, og her, det er de stationære tilstande. Så kan den så rykke imellem de stationære tilstande ved hjælp af noget energi, der kommer udefra. Noget lysenergi. Så er det absorption. Og så er der noget, der hedder emission også. Det er også energi. Det er meget frækt. Men der er en ting. For at lave det spring mellem de forskellige ringe, så skal den have en præcis mængde energi. Den må ikke få for lidt. Det kan den ikke. Og den må heller ikke få for meget. Fordi så vil den overspringe. Så skal jeg lige komme med en sammenligning. Hvis nu står til spring ud på et klippestykke, på Bornholm, skal du ud og springe på den der sten. Hvis du springer for langt, så dør du. Hvis du springer for kort, så dør du også. Det er præcis det samme, der sker her. Det skal have en præcis mængde af energi. Det skal hoppe lige præcis så langt som overhovedet muligt. Eller ikke som overhovedet muligt. Det skal hoppe præcis mængde. Ellers dør. Eller ellers gør den det ikke. Han dør ikke. Nå. Ja, det var vel det.